Når man reality-tv, hvis man oversætter ordet, så betyder det jo virkeligheds-tv. Men er det ikke sådan, det er sådan et lidt søgt udtryk, synes jeg, fordi er det overhovedet virkeligheden, det man siger? X-Factor. Ja. Røgelser. Dem, der deltager i det, de er i princippet også. Det er bare min holdning, de er nok manipuleret ind i nogle bestemte roller. Man bliver sådan draget lidt af det alligevel på en eller anden måde. Groft sagt, så findes der jo egentlig ikke reality-tv, når de kalder det. Så er det jo noget helt andet, ikke? Sådan, hvor der er, de sådan kommer op og skændes, og så kan seeren godt give det, og så pauser de sådan lige altid. Paradise. Men er det virkelig tv at tage en flok mennesker og sætte dem ud på en øde ø, og så skabe nogle forskellige konkurrencer og skabe nogle forskellige situationer, de er sat i for at se, hvordan de reagerer? Så er det den her med, at den ene side af det er nok også en gang imellem, det er en fordom, men det kan være, det er rigtigt. At det er nogle lidt ensomme mennesker. De vil gerne blive berømte, og så vil de bare gerne have en masse penge. Jamen, jeg tror for rigtig mange kunne det handle om det der øjeblik af berømmelse. Hvis man bliver kendt i tv, så får man også noget opmærksomhed. Sex. Måske på et tidspunkt, så bliver de måske berømt eller sådan noget. Tror de måske. Og at man bliver set, og man kommer i tv. Og har måske brug for at få den der, hvad man kalder det, 15 minutters berømmelse. Jeg synes måske, at der er rigtig mange mennesker, og ikke kun unge mennesker, der har meget brug for sådan at promovere sig selv. Altså det der med en fin ord hedder sådan det der lidt narcissistiske menneske. Altså det er mig, det hele handler om, og at man sætter sig selv rigtig meget i centrum, og sin egen behov i centrum. Også når jeg har set Paradise, tænkt, det forstår jeg simpelthen ikke, at man vil lægge krop til. De vil gerne have respekt, og de vil gerne have opmærksomhed. Jeg tror rigtig mange af de type mennesker, der enten er med i tv-programmerne, eller også, måske også dem, der laver dem, de tænker meget kortsigtet, ikke? Jeg synes ikke, det er særlig klart at stille af. I overtegning. Jamen, altså lige pludselig tror man er meget mere, end man er, bare fordi man kan synge, ikke? Det er det der med at få et stempel for livet. At folk godt kan begynde at hade dig for at være en dum person. Det ved jeg ikke. Jeg tror, der kan være rigtig mange konsekvenser. Jeg tror, det handler rigtig, rigtig meget om også, hvordan man er som, altså hvor stærk du er som person. Hvis du har en meget stærk personlighed, og du er i stand til måske at abstrahere, eller være med at lade dig påvirke af, at folk faktisk synes, at det var da det mest tåbelige, du der gjorde, så tror jeg måske, de nok skal komme igennem det. Det giver dårligt ryg. Det der med at se nogen blive ked af det, eller rød på tv, altså det er jo så egentlig deres rolle. Jeg tror mig, det er det her nu. Så jeg tror mig, det er nogle følelser. Rigtig kan svælge lidt i andre mennesker og deres skæbner, hvad der går godt og hvad der går skidt. Og går det skidt, så er det jo rigtig sjovt, ikke? Fordi så kan vi også sådan sidde og gnide os lidt i hænderne over, at ja, hun troede, hun kunne bare ingenting, vel? Fordi at de altid klipper noget i det, og så laver de historien om, og så gør de sådan, at det bliver spændende. Jeg tror, det handler meget om at dyrke andre folks følelser. På godt og ondt. Og så pytte med, hvordan de har det. Altså jeg synes ikke, der er særlig sjovt ved at se det. Sådan med X-Factor, der synes man jo, det er sjovt at høre på de her, der hverken kan det ene eller det andet, og alligevel af en eller anden mærkelig årsag kommer. Og sidde og se dommerne hive sig selv fortvivlet i håret over, at det her, det er simpelthen til at holde ud.